Hej venner, jeg hedder Henrik, og hvis I ikke lige ved, hvem jeg er, så er det mig, der står bag bloggen Amazing Cars. I anledning af julen har jeg fået en fantastisk mulighed for at give jer en ekstra julegave. Det er en julegave, som I enten kan glæde jer selv med, eller I kan også lægge den under juletræet og give den til en af jeres kære. Julegaven er et gavekort, som giver dig muligheden for at komme ud og køre i en Ferrari eller Lamborghini i 15 minutter, hvor du selv sidder bag rattet. Det forudsætter selvfølgelig, at du har et kørekort. Og har du ikke et, så er du altså velkommen på passagersiden. Det eneste, du skal gøre for at komme i betragtning til at blive den heldige, er, at du skal hoppe over på min blog, amazingcars.dk, og blive følger ved at klikke på linket Følg blog. Og den anden ting, du skal gøre, er at skrive navnet på den person, som du gerne vil glæde med gavekort, og skriv også lige din mail, så kan jeg give dig besked, hvis du er den heldige. Jeg trækker lod den 24. december, altså juleaften. Og så vil jeg egentlig bare her til slut lige ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul, og håbe, at det er dig, som er den heldige. Hej hej.